hvordan er det at komme ind i Telia-parken igen? Altså, vi har glædet os. Vi har savnet det. Men det er klart, det er en lidt anderledes kulisse her. Det er jo super sjovt at prøve skyboxen derop og blive forkælet. Men vi savner stemningen. Ja, det bliver jo spændende at prøve det her. Det er vi jo ikke vant til. Ja. Så vi savner jo fodbolden alle sammen. Ikke? Vi har kommet her altid siden 92. Og ja, for mig i hvert fald, så vi lever et liv med små børn. Og det har altid været sådan en dato, man lige kunne kigge frem til. Hvornår er der hjemmekamp igen? Der har man lige sit lille frirum med noget god fodbold og godt selskab og kold øl. Så at det lige pludselig ikke var en del af hverdagen at gå og kunne kigge frem til det, det har jo været hårdt. Nå, men så må vi da næsten lige skåle. Så skål. Ja, god kamp. God kamp. Det har været en omlægning af en søndag og resten af ugen. Det er ikke det samme at sidde derhjemme. Jeg vil hellere i parken. Det er der ingen tvivl om. Jesper, det var dig, der modtog den gyldne mail her omkring at få lov til at komme ind på stadion. Hvad gjorde du som det første? Jamen, jeg blev selvfølgelig bare super glad og skyndte mig ind at fortælle min kone det, som også blev super glad, så det var dejligt. Og så var jeg ikke så meget i tvivl om, at jeg skulle have brormand med ind, så skyndte jeg mig at ringe til ham for at sikre sig, at han kunne, ikke? Ja, så vi har jo fået billetter til Skybox, så vi har fået mad og fri bar, så det har vi nydt godt af. I kassen, ikke? Og stærk første halvleg. Godt spil. Dejligt at se. Jeg synes, at folk gjorde det godt. Jeg blev overrasket over, at der alligevel det rungede lidt i betonen. Det var dejligt at høre. Ja, jeg håber også, at vi kan få plads til cirka de der 10.000, som vi regner med til de næste par kampe. Det ville være dejligt.